Hej YouTube, jeg kan lige vise jer, hvordan man får lavet nogle village zombies om til en village. Det jeg har gjort, det er, at jeg har bare stået i FK, slukket lidt torches, og så venter jeg bare på, at der kommer lidt monster frem, så jeg kan lave en village. Eller jeg håber på, at der kommer en village zombie, så jeg kan lave den. Det du tager en weakness i 1, altså på 1 minut, og et golden apple, men nu har jeg bare 7. Det du gør, det er, at du først lige gør sådan her. Nej. Det er, at du gør sådan der. Lad være min ven, mand. Det skulle du ikke have gjort, det der. Du lige pisser mig af. Pis. Sådan. Dammit, mislykket. Okay, så skal vi bare finde en ny zombie. Det er jo bare stille AFK et eller andet sted. Nej, det skal vi ikke gøre. Og så skal man bare vente, indtil der kommer en zombie. Og hvis det ikke er en witty zombie, så... Ups, shit. Min ven. Vi kan tale om det. Sådan. Nu. Nej. Stem dig nu for helvede. Kommer sgu ikke med dig og mig. Sådan. Og det er jo bare med at vente, indtil der kommer en. Jeg har bare søgt det nede med et sted her. I min mine, jeg kan med at udgrave, og der slukker jeg for eksempel bare sådan en torch her. Og så stod jeg bare i FK et sikkert sted, og så kom den frem, og så lavede dem om til en village. Jeg vil håbe, at det her det kan hjælpe jer, der vil have en village meget hurtigt, i stedet for at finde den der landsby der. Og jeg skal nok prøve at lave nogle flere videoer om, hvordan, eller hvad du nu vil have, at man skal lave, eller hvad jeg skal lave. Så bare skriv ned i kommentaren.